Næste rytter, vi skal have frem til startlinjen, det er start nummer 9, Alexandra Marken. Start nummer 10, Martin Bundgaard må komme med på banen og holde sig klar. Konstantin Køttermann holder klar på opvarmningen. Der var lige en enkelt lille tidsfejl her, så sen var 76. Har du ikke kamera? Nej. Det fik du da. Nej, det er jo dagligt. Hvor er det kamera? Det ser jeg lige ved knappen. Har du Norte med 2 heste? Ja, det er jo sådan her i aften. Det er jo normalt kutyme, når vi samles her på Kallehavgård, så har vi jo fælles grill her den første aften. Og der er jo mulighed for at kan købe mad her. Der er nogle dejlige marinerede nakkekoteletter, og der er noget dejligt marineret kyllingebryst. Så er der lidt pølser, og der er dejlig friskfanget laks. Så er der bagt kartoffel og salat, valgfri. Prisen kan jeg ikke huske, men jeg er sikker på, at den er overkommelig. Så I kan vælge jer til og vindterrassen eller i sekretariatet. For det gjorde den, fordi der bliver lige pludselig ribbet om pladsen. Fejlfri runde fra Alexander Mark ind på tiden, og der kan afhænge af sin procent sekretariatet.